Altså, jeg synes ikke klart, at uddelingsgifterne skal deles ligeligt, men altså, hvis hun vil, så gør det slet ikke noget, at hun bruger lidt ekstra på aspekt 2, hvis vi skal ud til et fælles arrangement. Altså, jeg tror ikke, jeg vil gå op i at dele alle udgifter ligeligt, men selvfølgelig, så hjælper man, hvor man kan, og så går jeg ud fra, at så giver jeg lidt mere, når jeg på et tidspunkt tjener nogle penge. Så hvis man gerne vil have nogle oplevelser sammen, så går det lidt på skift, tror jeg, hvem der lige har finansen til det. Nej, det korte svar er nej. Altså, jeg vil aldrig forvente af min kæreste, at hun betaler for nogle ting til mig over længere perioder eller sådan noget. Men i forhold, det gælder om at være harmonisk, så at hun vil have lyst til at give en lille rejse det ene sted, det skal hun da have lov til, for at vi får nogle fælles oplevelser. Det kommer formentlig ikke til at være sådan resten af livet, jo.